3 i takt er et særdeles underholdende orkester, hvor instrumenteringen består af violin, panfløjte, guitar og sang. 3 i takt underholdt den 7. marts i Munkebo Kulturhus. Ja, men vi er så 3 i takt, og vi er meget glade for at komme, og meget glade for, at I er kommet. Ja, tak for det. Ja, mange tak. Det er dejligt. Og vi vil spille 2 sæt af plus minus mod 3 kvarter. Vi starter nu. Ja. Og det skal lige siges, at hvis det nu er for højt, eller hvis det nu er et eller andet, så bare sig til, fordi jeg så justerer på det om. Er I klar? Yes. Hvis du tænker ikke, altså der er mulighed for at finde en bedre plads, hvis man skal spise det. Det er svært. Og I må bare få det. Godt. Ja, jamen skal vi ikke starte? Jo. Ja. Jamen, så vil vi starte helt tilbage. Vi skal helt tilbage til middelalderen. Og I skal forestille jer, det var dengang, hvor det var rigtig barske tider, hvor mænd tog ud i verden for at ro og lande og sætte deres navn på landet. Og nu skal I høre historien om Ramon. Og Ramon, han var en rigtig barsk mand. Han var en af de aller værste. Og han satte sin egen dagsorden, og selv kongen frygte den aller værste. Så her kommer historien.
Det er det værd. Det kunne du da ikke huske. Næste nummer, det hedder Scarborough Fair. Og det handler om en mand, som har haft en kæreste, og nu er de så ikke kærester mere. Og så kunne han godt tænke sig at sætte hende på nogle prøver, men det er sådan, at de her prøver, de er umulige at løse. Hun skal sy ham en trøje uden at bruge nål og tråd, og så skal hun vaske den selv samme trøje i en tør brønd. Og når hun kan de her ting, så vil han gerne have hende tilbage. Og så kan hun jo tygge lidt på det.
8 år siden, der gik vi tre på Vestbjerg Højskole, som er en højskole, der ligger op ved Horsens. Som lå faktisk. Lå, ja, det er rigtigt. Det er desværre stoppet. Ja, der er 125 års jubilæum, men jeg har noget nedlagt. Men vi var så heldige at gå sammen, og nu står vi her og spiller, og det er vi jo rigtig glade for. Og noget af det, vi var meget, meget glade for, da vi gik på højskolen, det var en grundtvigsk højskole, så der var med morgensang og højskolesangbogen, og det gør bare et eller andet specielt ved en. Så og den der højskolesangbog, den har bare mange favoritter. Og en af vores yndlings, det er Du kom med alt det der med dig, som handler om kærlighed og kærlighed til livet. Så den kommer her. Se om vi kunne lave nogle jobs sidste her. Og så var vi på campingplads, og vi havde fundet ud af, at vi synes måske, at det var lige sådan intimt nok at sidde og øve på campingpladsen med folk rundt omkring, og der lå nogen, der sov og brænder dem ud over i et telt derovre, og sådan. Vi synes måske, at vi havde fyldt lidt for meget, hvis vi sad der og øvede.
Så vi tog vores strandstol under armen, og så gik vi en tur ud i stranden. Og der lå en lille lund med en lille lysning i, og der satte vi os og spillede en øvede de her melodier her. Det var akustiske instrumenter, så vi kunne bare spille lige, hvor vi havde lyst. Og så sad vi der, og alt var lutter i dyl, kan I godt høre, ikke også? Og lige glad med, at I lige den svømmede. Svømmeren havde det så dejligt. På et tidspunkt, så kom der to kæmpe store mænd, gående med solbriller på og læderjakker. Sorte læderjakker. I det høje græs der, det var meget kontrastfyldt, vil jeg sige. Og jeg tænkte, nu har vi sat os på nogens jord, og det er de ikke glade med. Og jeg lover jer, at de var 2 meter mellem fortænderne. Og det er sandt. Nå, så kommer de hen til os, og så han sætter solbrillerne op i panden, og så siger han, kunne I ikke tænke jer at spille på min restaurant? Og det havde vi ikke lige set komme. Men det viser sig, at han har en restaurant 600 meter ude i Øresund, ude af sådan en badebro. Der ligger en lille, så har han sin egen lille badeanstalt, og man kan købe sig og lege sig et håndklæde, og sådan et lille skab, og så kan man bade derude, og man kan i øvrigt gå ind og spise gourmetmad. Lige ved siden af. Det er et meget sjovt koncept, han har lavet der. Og så kom vi og spillede der, og så fik vi en lille hyre, og så fik vi til lidt benzin, så vi kunne komme hjem igen. Vi sad simpelthen og øvede et nummer op, som hedder Ye My In Dog. Som vi også har lært på højskolen. Velsignet du mit hjerte når.
danske friske strand. Nej, det kan man da ikke.
vores aflærer. Jo, men på tid med Ramund, der var det sådan, at der var ikke så meget lys i husene. Og hvis man sad lidt stille hen, så kunne man måske godt begynde at se onde ånder over i krogen. Og ting og sager. Og det var måske... det kunne godt være lidt uhyggeligt i en vinterstund som nu, når man ikke har elektrisk lys. Og så havde man heldigvis et råd mod onde ånder. Og det var, at når man var færdig med et gilde eller en fest, sent om aftenen, måske tidligere om morgenen, før det blev lys, så dansede man keraus. Hele selskabet tog simpelthen hinanden i hånden, og så dansede de rundt i en lang kæde, rundt i alle rummene i hele huset, for ligesom at fylde huset ud med mennesker og larm, og ligesom at vise de onde ånder, at her var glæde, for der skulle de i hvert fald ikke komme. Og en lille reminiscens af det, det er faktisk tilbage, i når vi danser til jul. Vi danser igen, præcis. Det er en reminiscens af den her kædedans her. Og så kunne en gammel spillemandsbog, der er fundet en melodi med navnet Keraus, eller titlen Keraus. Det er tit sådan, at der stod, når man kigger i gamle spillemandsbøger, så står der en række melodier. Og der står næsten ikke noget. Altså, der står måske... Der står 2x8 takter. Det er en melodi. Og det er kun noteret ned med fjerdedelsnoder. Altså, der er ikke nogen arrangementer skrevet. Det er rene huskenoder. Men han ved godt, hvis der står polka henover, så skal det spilles som polka. Hvis der står keraus henover, så skal det spilles som keraus. Og mit bud på, hvordan man har spillet det, det er svært at vide, men det kunne være sådan her. Thank you.
har vi nu? Vi skal spille en anden gammel folkevise på 54 vers, tror jeg. Og vi har brugt det ned til 8. I skal ikke noget. Vi spiller kun de 8 af dem. Det handler om to brødre, Peder og Ebbe Skammelsen. I kan da ikke kende historien. Ebbe han er forlovet med Stalten Adelhus. Og mens at Ebbe han nu tjener hos kongen til dagen og til vejen, så sidder hans egen bror derhjemme og lokker hende med slik og han sidder i hvert fald og lokker hende. Og efter noget tid, så kan Peder godt se, at det kommer han ikke rigtig nogen vegne med. Så han siger til Stalten Adelhus, at Ebbe han er død. Om hun så kunne tænke sig at gifte sig med ham. Og det kunne hun godt. Og på selve bryllupsdagen, der kommer Ebbe så hjem, fordi han er jo slet ikke død. Og han kommer ind til den her bryllupsfest, og hans mor siger, du skal ride væk igen, fordi det her det bliver bare slet ikke sjovt for dig. Og hans far siger, kom nu ind og vær med, ikke? Så Ebbe han kommer ind. Han kommer ind til den her fest, og han får lov til at være skænker. Så han skænker mjød og vin for brudeparret. Og hver gang han skænker for Adelhus, så falder tårnene ned af kinderne på ham. Og så nu på de sene nattetimer, så siger Peder til ham, at kan du ikke tænke dig at sove med hende i nat? Det kunne han da faktisk godt. Så han fører hende op til brudet Sweden. Og der siger han så til Adelhus, at de skal rejse væk sammen, om hun ikke vil stikke af med ham. Men det vil hun ikke, fordi nu er hun gift, og så gør man ikke sådan noget. Og det bliver han så utrolig såret over, så han tager sit sværd, og så slår han Adelhus ihjel, og bagefter går han ned, og så slår han sin egen bror ihjel også. Og derfor træder Ebbe Skammelsen så mange stivild. Han er blevet fredløs. Skammel bor sig nød i ty, han er både rig og kog. Så vennet har han søn og fem, de to brors ilde er. Ebbe han tjener i kongens gård, både for guld og ære. Og hjemme sidder Peder hans bror, og lokker hans hjertes kære. For det træder Ebbe Skammelsen så mange til vennet.
Svensk... Hvad siger du? Kan I høre mig? Og så sat sammen med en svensk polska. En gammel svensk dansk type. Vi skal videre med et... Hvad er klokken egentlig? Er det ved at være pausetid, eller hvad? Er du træt? Nej, hvad er klokken? Nu har vi jo hørt... Jojo der og Banjolis. Jeg vil ikke høre dig på din flotte også. Det kommer. Jo, det kan godt være. Og der kommer nok nogle flere nogen. Jo, det kommer. Det er en historie om to søstre. Den gamle europæiske historie, som findes på mange sprog. Også på dansk. Vi synger i det her tilfælde på engelsk. Fordi den udgave kan vi godt lide. Der er en god melodi til og sådan noget. Den handler om to søstre, som er jaloux på hinanden over møllerens datter. Nej, møllerens søn selvfølgelig. Ja, det kunne faktisk godt være. I en lidt mere moderne udgave. Ja, den ene er så jaloux på den anden, at hun skubber den anden, sparker hende i vandet ned til floden, lokker hende ned til floden, fordi de skal vaske sig rene for boet. Ikke også det? Det var sådan noget, kvinder gjorde dengang. I dag, så går de bare... Nå. Små bjerder. Og hun drukner simpelthen i floden og driver i land nede i Mølledammen. Og hernede går der en spillemand. Kommer en spillemand gående. Det må være noget tid efter, for han finder hendes krop og laver en... og laver et instrument ud af hendes krop, hendes knogler og hendes hår. Ja, det er lidt. Det er en lidt grum historie. Men det... den er sand. Det er godt. Det er farvet hår. Vil det sige, at vi vil være tættere på? Nej, så går den i lys lue, tror jeg. den her violin, den er så...
magisk for den, når man spiller på den, så kan den kun spille én melodi, og det er historien om, hvordan den her pige døde. Så sandheden kommer fra en dag. Og vi vil faktisk gerne have jer til at synge med. Har I lyst? Ja, ja, vi har hørt det godt. Ja, vi har hørt jer synge. Der er et mellemkvæd og et omkvæd. Så mellemkvædet, det hedder Oh, the wind and rain. Og så synger Tanja noget. Og så kommer der omkvædet, som hedder Oh, the dreadful wind and rain. Så det skulle være sådan rimeligt til at huske, tænker jeg. No. Så, og det lyder, ja, ja. Selv for dig, jeg ved. Så når Tanja, hun synger noget i den her, så synger vi andre. Oh, the wind and rain. Oh,
tune that the fiddle could play was Oh, the Wind and Rain. The only tune that the fiddle would play was Oh, the Dreadful Wind and Rain. Sidste nummer inden der er pause, så kan I få fyldt glassen op og en kop kaffe. Og så har vi et sæt mere bagefter. Og det sidste nummer vi spiller inden pause, det er et nummer, som jeg har skrevet for mange år siden. Der spillede jeg i en anden gruppe, hvor vi var fire drenge og en pige. Og den pige her, hun hed Mette. Og Mette, hun skulle høre på en masse drenge snak og en masse ja, sådan, du ved, sådan en dreng nu kan sidde og snakke en gang imellem. Og det var lidt synd for hende, synes jeg. Det synes jeg også. Det er også. Nå ja. Så derfor skrev jeg et nummer, der hedder Mettes Polka. Jeg har så senere fundet ud af med Nikolaj, som er lidt mere klog inden for den område med folkemusik, at det er ikke noget med en polka at gøre. Men jeg synes bare, det lød sjovt. Så, det er et godt navn. Ja, ja. Her kommer Tanjas folke.